Alle sammen. Jeg starter på en ny serie, der skal hedde... en ny serie, der skal hedde All In. Hvor jeg går på Adventure Time i Minecraft. Så episode 1 kan I regne ud, når det første video, jeg laver inden for det her koncept All In. Så ja. Okay, vi starter heroppe. Kan lige... Okay. Total pænt. Okay. Er det små øer, det her? Men jeg ved ikke helt, hvor jeg vil bo i nu. Om jeg vil bo... undskyld, det kløder lige. Om jeg vil bo i en normal skov, eller om jeg vil bo i ørken. Eller om jeg vil bo i Safari Junglen, hedder det. Junglen, eller om jeg vil bo over en cave, allerede en cave. Som om det skulle ikke en cave, det her. Grotte med jern. Okay. Og her, en til grotte. Hvor langt går den ned? Okay, hvor er det altså? Jeg tager lige det der kul og jern. Så. Og lorte fly, mand. Behøver du flyve, imens jeg sidder og optager? Kan du ikke lige vente lidt, eller hvad? Ej, okay. Stop hele flyselskabet. Jeg er lige i gang med at optage. Så stop der. Bum. Og bum. Ja, okay. Og du kan lige lidt sten her. Jeg starter med at lave sten tools. Jeg tror, jeg bruger den der. Det der jern, hvis der er mere end et stykke. Til at lave spand, tror jeg. Så. Men vi hakker lidt sten her. Godt nok kedeligt at kigge på en. Så hakker sten. Okay. Nå nej, jeg kan jo ikke hakke det med. Sgu da fucking dumt. Det glemmer jeg helt. Der. Der. Okay. Okay, jeg ved ikke lige. Nej. Hvorfor? Serious? Bum. Fuck, man, det var mærkeligt, det der. Bare sådan alt muligt pis og lort og skræmmende. Okay, sådan her. Jeg skal ikke lige lave noget lige nu. Så jeg drager videre. Og jeg lige har hanget det her. 3 stykker mere her, kan jeg se. Uha. Fed. 8 stykker jern. Det er bare dejligt. Det er bare dejligt. Jeg skal godt til at have noget med. Jeg hakker lidt træ her. Hakker. Fuck det, mand. Ja. Kommer bare falde et æble ned, eller sådan noget pis. Okay, der.
kul er der så frygteligt meget af alle steder. Og så bliver bare ved. Og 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 ved. Okay. Og ved, og ved, og ved. Det var godt kul. Så kan man rumme ting. Så kan man ordentligt meget varme ting. Så vi tager lidt sand her. Det var da meget vildt, at lige kom vand ind der. Så tager lige min færdig. Og så fucker jeg af for den her cave. Grotte. Peace. Æble. Okay. Hugger lige det her. Det kan være den. Det her træ. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det her træ til noget. Jeg har ikke fundet ud af, jeg tror, jeg vil bygge mit hus i en... Okay, hvad fuck er det her? Er det en grotte? Nej, det er den her vandet. Det er den her. Jeg tror, jeg vil bygge mit hus i... Ej, fuck der lige af. Hvad fanden var det, en enderman eller sådan noget? Kom ud med nogle ævler. Æbler. Skide være med de æbler, jeg er ikke sikker på, hvor de kommer. Men jeg er sikker på, at der er dyr her omkring. Jeg tror, jeg vil gå den vej. Tjekker først lige, hvad der er her. Jeg gad ellers godt gå ned i den. Men jeg gider heller ikke. Så, nej. Jeg skal have noget mad. Mad. Ja, så kan jeg lige putte mere. Yes. Søde kaniner. Den er lille, den er stor. Så blik her, de klamme dyr. Og hop nu op, så. Kom her, i klamme hund. Det er ikke en hund. Et slag. Så får man... Jeg ved ikke, om jeg turer på dernede. Det gør jeg altså ikke. Glem stedet. Alle sammen, glem stedet. Sugarcane. Gider ikke have det. Crafting table. Bum. Nå nej, jeg skal lave en. Så skal vi nu bruge. Bum. Så skal den sæt med heller ikke bare gå i stykker sådan. Tak. Jeg kan godt lide, man kan se ned i vandet. Det er dybt der. Det er dybt det her. Fuck lige af en gang. Eller fuck lige af. Ude hvor jeg ikke kan bunde. Det er nok mange. Det er der godt nok mange steder, der er her i Minecraft. Når man kun kan gå en blok ned i vandet. Fuck, det er klamt, der gik ned. Jeg forestiller mig bare, der kommer sådan en undervandspalads. Kan man egentlig finde sådan en kan man egentlig finde noget i sådan et undervandspalads? Det her ikke også skulle have været et bjerg i stedet for. Det går et mega pænt bjerg her. Så kan jeg lige have ovenpå der. Lige der. Fuck, det kunne være fedt. Kan selvfølgelig op og lave et hus under vandet. Okay, så er jeg rigtig ude, hvor jeg kan bunde.
Okay, så kommer der lige der. Så kommer en ø. Jubi, en øde ø. Det ligner en rigtig øde ø, sådan med lidt. Så skal den der ikke poppe op. Rigtig øde ø. Op fra bunden. Der er kul dernede. Kul der. Der er kul. Det er kulø. Heste. På en og ko. Der tror jeg lige, jeg går. Nej, det gør jeg ikke. Gider sgu ikke. Væk fra solen. Nu bliver der mørkt. Og skal jeg bare... Skal jeg bare... Bare. Er det ikke bare normale træer? Jo. Der er lige pludselig en fucking her. Okay, nej, vi gider ikke. Ja. Der sejler en båd med en. Båden den vippede, og Messi han skreg. Og båd red mig. Så er der ikke særlig dybt nu. Vi stod ind i en skrænddramme. Her kan jeg lige stå lige der. Stop der lige der. Båden den vippede, og Messi han skreg. Og båd hjælp mig. Så skal vi ikke hen til den der ø? Hallo båd, skal vi ikke hen til den der ø? Båd. Det er over en ø. Alt er jo en ø. Der, hvis det er rigtigt, så burde der jo være rundt om det hele. Nej, en creeper. Fuck off, creeper. Lige sådan noget med køen her. Fuck. Ulve-rapning deroppe. Fuck, der er mange ulve. Det var Ulveøen. Var Ulveøen. Var Ulveøen. Var Ulveøen. Var Ulveøen. Check that. Check that ass for me. Check that ass for me. Come on, check that ass for me. Check that ass for me. Jeg har aldrig prøvet at se sådan et sted her før. Der er overnatning. Er der egentlig monstre her? Hvad sker der, hvis man dræber sådan en klam en? Kom så. Jeg er bare en normal ko med sådan noget klamt noget på. En ko. En kav. En pigeko. Jeg har aldrig prøvet at være sådan et sted her før. Jeg har set det før, men jeg har aldrig prøvet at være sådan et sted i min egen verden før. Men sådan er det, når den hedder overlænden. Så kan alt ske. Fuck off, bitch. Fuck, jeg gider ikke til at lave svampesuppe. Man får ingen mad ud af det. Det er derfor, jeg ikke gider det der svampesuppe. Kan man egentlig ikke flække dem her? Okay, så får man sådan noget klammer, svampe. Er det her, jeg skal bo? Skriv ja ned i kommentaren, hvis det er her, jeg skal bo.
Lol. Lol. Jeg skal bare have masser af køer. Mo. Det lyder som om de får et eller andet stort op i reven. Mo. Et slag. Ja. 2 slag, den der. 2 slag. Et slag. Ja. Fuck, man, der er rape dernede. Fuck, der er mange køer. Okay, hvor er du? Hvor er du? Der. Så falder du ned i hovedet. Du skal sgu da ikke falde ned i hovedet på mig, mand. Hvem er dig, var? Hvem tror du lige, du er, var? Hvem tror du lige, du fucker med her? Der er alt for mange køer her. Jeg kan ikke holde ud at være her. Det er fucking god party. Man, det skal bare flækkes her. Fuck, man, det skal bare flækkes. Flæk. De går og tager ikke med mig, men hvad ved I? Vi kan ikke stoppe episoden nu, når vi ser sådan noget her klam noget. Sådan noget klam rape noget her. Ja, fuck det, så. Det er da ham, der han er mongol. Party people. Giv mig det. Så kan du kan godt lige våge på og... Godt så. Et slag. Nej. Et slag. Ja. Det var det, jeg sagde til dig. Et slag vil jeg gætte på. Ja. Gider vi flere køer nu? Det tror jeg ikke, vi gider. Chokolade. Hvad er det nu, vi mangler? Nå jo. Boots. Ja. Kan I mærke det? Up. Så fuck det af, man. Don't move af mig. Mo. For spat. Af mig. Okay. Så nu gider jeg ikke pisse her med. Nu står solen op. Jeg kan rejse videre, jeg gider ikke bo her. Det er alt for gramt. Alt for gramt. Det er så gramt. Det er så gram. Alt det her er gram. Body people. Jeg kan godt lide søen. Rigtig meget faktisk. Skal jeg slå mig ned her? Nej. Jeg skal videre i livet. Okay.
Yippee motherfuckers. Bye bye. Læderø. Jeg kalder den Læderø, det her. Læderø, fordi man kan få så meget dejlig læder. Jeg vil hen til den. Er det dernede? Er det bug eller hvad? Kan der ikke bare snart komme en helt almindelig dejlig ø? Så skal jeg bare bygges op der. Kom så, byg op, så der kom. Hvis det her i går var oppe på jorden, ude i ørkenen, så havde jeg boet her. Præcis sådan en grøft, man lige kan gå igennem her. Og så hoppe lige over der, og så bare ned, og så bare... det der. Hvis det der, det er en lille bitte bøsseø, så gider jeg ikke. Byg noget. Ja, byg noget mere. Kom nu, Minecraft, der skal være mere. Hvis det der, den hænger sammen, så bor jeg der. Det er jo ikke... Nej, jeg bor derhen. Disse... Nå, men... Tak fordi I har set... det kan jeg ikke. Tak fordi I har set med. Peace out. Peace.